Her velkommen, Hansson. God aften. Og hjertelig velkommen til nytårsspecial her i Pølles Køkken. Ja, kald mig bare en lystig fætter ude i gastronomiens arrogance. Og nu, mine damer og herrer, tag rigtig godt imod aftens gæst, Lotte Thor Jensen. Lotte, kom herhen. Jo, tak, tak, tak. De dejlige stykke. Tak, jeg aner også ikke, hvad jeg går ind til her. Hej. Hej, hvad er der? Hvor er det godt at se dig. Du har da ikke skændet dig selv i julen. Du ligner jo kraftedeme en ål fanget på en smuk sommerjorden midt i juni. Slank. Og med baller som en ål. Sådan er jeg jo, ikke? Ikke, det er du. Godt om mig. Du skal da have en Danish Bride, ikke? Fuck det. Men du har også taget lidt godt med til mig. Det kan du tro, jeg har. Det fik skål, jeg skål, baby. Og skål. Godt nytår. Godt nytår. Jeg har taget dem her med, fordi sådan nogle spiser jeg næsten dagligt. Undskyld, hvad er det? Så har jeg taget noget olivenolie med, fordi det laver jeg altid mad. Nu, altså. Det hedder wasabi. Pis. Små grønne. Du kan ikke stå og sige til mig, at du har siddet hjemme i den stramme kolonboks og truttet med pistusken ned i kardemommekarret. Og du får lige krav her. Du holdt dig kæft. Nej. Nej. Jeg gider ikke at hjælpe dig op. Det må du selv klare. Hold kæft for at gøre det ondt. Jeg skal da lige føre op i noget. Og hvis det ikke er dig, så bliver det komfur først. Hvad er det, du vil lave? Du må lave et eller andet. Jeg skal lave barbecue-agtigt. Tysk, okay. Uvidende kvinde. Den her kan du stå hen på bordet, den skal jeg pynte med. Lad os sige, at grundingrediensen ved et godt måltid, det er margarine. Ja, det er det, jeg vil have brugt olivenolie. Jeg viser til kameraerne. Ikke mere margarine skal du bruges, fordi det går galt. Godt. Sådan der. Og nu skal du bare sætte øje. Oven. Åh, Gud. Så. For satan. Sådan der. Det er garnituren. Hvad er det, siger du? Så skal vi hjem og køde mildbolle. Og nu fordi det er nytår, ikke? Ja. Så tænker jeg på, må det ikke, vi skal have sådan en fredag her, du? Nu skal du passe på, men skal du? Skal vi ikke have briller på? Så kan jeg jo se, hvad jeg laver, smukke. Kan du så komme i gang? Nå, og der er så gør det sådan her. Hold da kæft, du! Nu begynder macaronien lige så stille at smelte her. Men jeg skal lige spørge. Ja. Hvad er det, du går og laver for tiden? Jeg laver et program, der hedder TV3 Ekstra. Altså det, som der er... Hov. Den er god nok. Og du også lave noget sport på et tidspunkt. TV2 Sporten. Også på TV3 har jeg lavet lidt sport. Hvorfor var det lige, at du skrubbede af derfra? Det var fordi, at jeg var... Det lyder kraftedme hyggeligt, men nu skal du se her, du. Og det sker jo lige her ved, at jeg laver den her fætter, du. Hvad siger du så? Det her, det er nok noget... Og lugt. Nej. Det er nok noget af det fiste kød, du går for fat i. Så kommer den her ned i, for ligesom at give lidt smag. Kender du dem her? Choknipper. Jeg har ikke fået aftensmag. Og... Så... det er til desserten, og det er til hovedretten. Nu skal du lige stå lige tilbage. Ja, tak. For det, jeg gør nu, det er, at jeg så flamberer maden med romerlys. Ja, sådan der. Og så lige en til. Bang, der. Og så lidt i desserten, hvis der er mere tilbage. Nej, for nu garnerer jeg det lige med et heksehyl her. Så. Nu er den også ved at være der. Det eneste, vi lige mangler her, det er så lige lidt remoulade. Hup! Hey! Nu skal du se her. Lige på hovedretten her. Åh, nej! Kommer vi lige ind dernede også der, så skal du se løjer. Jeg tager så lige en gang sovskopper med remouladerlade her. Og så tager jeg lige en ordentlig rørfuld af det her, du. Og det er jo... det er godt, at vi skal være sammen hele aftenen. Hvor er det nej, for snart. Nu er jeg træt. Det ser den der. Godt nok, der er med. Woo!
bare lige overhovedet mig. Ved du hvad, det får du med hjem. Du, det kan jeg godt sige dig, Lotte. Når jeg svitser dit hår på den måde, du, det kan jeg godt sige dig. Og så god jul og godt nytår. Godt nytår? Nej, vel? Nej. Jeg har ikke fået et større fornægt siden Hawaii 62 med en 4 dollars køge. Nå, nu fører jeg noget fyreri af.